Hejsa. Det her, det er en Shure SM7B. Radiomikrofonen over dem alle. Også brugt af selveste herr Michael Jackson på det legendariske Thriller-album. I modsætning til en kondensatormikrofon, så bliver den her mikrofon ikke så meget påvirket af det rum, man sidder i, da det er en dynamisk mikrofon. Den er god til studieoptagelser af f.eks. vokal, guitarforstærker, blæserinstrumenter, trommesæt og en masse andet. Oprindeligt så er den her Shure SM7B lavet som en broadcast-mikrofon, hvilket gør den super god til radiospeak, podcast og lignende. I den her startpakke får du en Shure SM7B, to Neutrik-kabler og en cloudlifter. En cloudlifter, den giver plus 25 dB, som gør, at du ikke har brug for at skrue lige så højt op på din preamp i dit lydkort, og så får den SM7B'eren til at lyde endnu bedre, end den normalt gør.